God aften og velkommen til den 11. time. I aftens program kan vi præsentere den danske arkitekt Eva Harlow. Tidligere på året der blev hun kåret i det her prestigefyldte blad Wallpaper som en af de vigtigste nye talenter inden for arkitektur. Vi skal også møde musikeren og produceren Thomas Troelsen, som har stået bag noget af det mest interessante danske musik de seneste år. Men allerførst, så vil vi her på den 11. time gerne være de første til at opklare, hvem det egentlig er, der myrdede gymnasieeleven Nanna Birk Larsen fra Danmarks mest omtalte mordsag i øjeblikket. Det drejer sig om den tv-serie, som mange følger med i hver søndag aften, Forbrydelsen. Jeg vil nu ringe til en, der har, hvad skal man sige, fornemmelse for mor. Og jeg ringer til et nummer her i København, nærmere bestemt Dragør. Er det Marianne Larsen? Ja, det er det. Godt, nu skal du høre, Marianne, grunden til, at jeg ringer til dig, det er, fordi du er klaviant. Det er korrekt, ja. Ja, og der kører den her tv-serie i øjeblikket, der hedder Forbrydelsen. Er det noget, du ser? Nej, det er det faktisk ikke. Sådan, jeg har hørt om den på den måde, jeg har hørt den omtale ved Forbrydelsen, men jeg har ikke set det. Jeg tror, jeg flygtigt er gået igennem stuen nogle gange, når den har været der. Okay. Men jeg har ikke set noget af den. Okay. Krimier sådan generelt på fjernsyn, er det noget, du følger med i? Det kunne jeg godt finde på, ja. Ja. Oplever du så nogle gange, når du har de evner, du har, at du går i gang med at se en krimi, og så allerede, hvad skal man sige, mærker eller fornemmer, hvem det er, der er morderen? Ja, det gør jeg faktisk, og det er jo det, der egentlig er lidt sjovt, fordi at det jo netop kun er en fjernsynsudsendelse, men om det er en kærlighedsfilm eller en krimi eller hvad det er, så mærker jeg sådan tingene meget. Så ved du, om de får hinanden til sidst? Tit og ofte, ja. Det er jo ikke altid, men meget tit, ja. Ja. Nu skal du høre, jeg kunne godt tænke mig at nævne en række navne for dig, ja, som kunne være nogen af dem, som er morderen i Forbrydelsen. Okay. Nu skal du høre efter. Kan det være Nanna Birk Larsens tidligere gymnasielærer, Rama? Eller, Rama er en mand eller en kvinde? Det er en mand. Okay. Spillet af skuespilleren Farshad Kholghi. Okay. Eller kan det være politikeren Troels Hartmann? Mhm. Jeg skal lige skrive færdig her. Ja. Eller politikerens kampagneleder Morten? Ja. Eller politikeren Hartmanns kæreste og spindoktor Rie? Hvad sagde du? Hartmanns kæreste og? Spindoktor. Du ved, det er det der, der er overalt for tiden. Altså okay. De der hjælper politikerne ikke med at okay. Kommunikere. Eller hun hed, hvad sagde du, hun hed? Hun hed Rie. Ja, okay. Ja. Eller kunne det være, der er sådan en vice kriminalkommissær, der hedder Sara Lund, der bliver spillet fremragende af Sofie Gråbøl. Kunne det være Sara Lunds svenske kæreste, Bent Rosling, der er kriminalpsykolog? Altså vicekommissærens svenske kæreste, Bent, og hvad siger du, han hedder med jer? Rosling. Det er egentlig ligegyldigt, ja. Ja. Okay, yes. Hvis vi nu sender videre her i den 11. time, og så ringer du op til sidst i udsendelsen, kunne du så bruge den lille halve time på at tune ind på, hvem morderen kunne være? Jamen, jeg synes, det lyder spændende, så den vil jeg gerne prøve at være med på. Det prøver vi. Ja. Og så ringer jeg til dig til sidst i programmet. Okay, fint tak, nok. Det er godt. Det er godt. Hej. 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 Tak skal du have. Eva Harlow, jeg nævnte i starten af programmet, at du i det her blad, der hedder Wallpaper, er blevet kåret til et af de største talenter i verden. Det er meget flot. Inden for arkitektur. Tak. Og der er taget et billede af dig inde i bladet. Ja.
Ja. Der er så en større begrundelse med, hvorfor det er dig og så videre, ikke? Men her, der ser man dig. Ja. Det er dig, der ligger i en noget bølgepap. Ja, det er altså, billedet er taget på en, en byggegrund i New York. Ja. Hvor vinderne af de her priser blev inviteret over. Og så løb der sådan en lille fotograf rundt og tog billeder af os i alle mulige og umulige situationer. Ja. Og det er så blevet til det billede der. Det er jo fantastisk, og det er jo flot altså, tak. At blive kåret til det. Det, jeg synes, der er interessant ved dig, det er, at man taler jo tit om arkitektur i forbindelse med sådan store offentlige byggerier. Ja. Men de bygninger, du laver, er for tiden private boliger. Vi kan prøve at tage en model af... Det er der mange af dem, der er i hvert fald. Det er en model af en privat villa, det her. Det er det. Det er et eksempel på et af de projekter, der er på tegnebordet for øjeblikket. Ja. Det er en det er en privat villa. Ja, og vi kan sige, at det er et hus, du har tegnet til, hvad skal man sige, en større dansk fodboldspiller, landsholdsspiller. Ja, så har vi ikke sagt Nej. For meget. Og det hus har du tegnet til ham, og det, der ligesom falder i øjnene, ja. det er jo den her facade. Ja, altså man kan sige, at noget af det, der er specielt interessant ved netop den her villa, og egentlig også grunden til, at jeg gerne vil vise den til jer, det er, at i modsætning til andre projekter og anden arkitektur, hvor det er bygningens overordnede formsprog, som tegner arkitekturen, ja. Så er det, der er specielt ved huset her, det er... udformningen af facaderne. Og ikke som mønsteret og ja, den måde som facaden. Det kan man. Det kan man så ikke i virkeligheden, vel? Altså, nej. Okay, godt nok. Det kan man ikke. Ja. det vil ellers være meget smart, kan man sige, men vejret er desværre ikke så meget til derhjemme. Nej. Men altså så det er det her som man kan sige, at det er det her som er helt specielt ved huset, ikke? Altså det, hele vejen rundt. Er det vinduer man kigger ud af? Det her, det vil være sådan en form for gitterværk, ikke? Som er fast. Og så om bagved der vil der så være store glaspartier, hvor nogle af dem ville kunne åbne. Ikke? Ja. Huset her er skræddersyet helt specielt til den her grund. Så på den mest kan man sige, solsiden af huset, der har man den her meget åbne facade. Ja. Og på den anden side af huset, der er facaden bearbejdet på en anden måde. Nu kan I se det, man kan måske vente om. Og er facaden mere lukket. Okay. Og det hænger selvfølgelig også sammen med den måde, som huset er indrettet på. Ja. At man har den åbne facade på solsiden af huset, og der har man så opholdsrummene, altså de fælles opholdsrum i huset, orienteret ud mod den her åbne facade. Inde i huset her? Ja. Så man har, man har en stor opholdsstue her, hvor man også får gavn af den der meget dekorative facade i fuld højde. Og mod den lukkede facade, der har man så mere servicearealerne, gangarealerne, trapper og sådan noget i huset. Ja, vi skal også lige se det her, som er... Det er også et helt andet projekt, en helt anden type hus. Det er faktisk et type hus. Det er et type hus-koncept. Ja. Og hvis man holder det op, så ser vi det nærmest fra luften nu. Ja, det er formet som en stjerne. Og det har været ideen med huset her, som er et typehus, både at skabe noget arkitektur, der i modsætning til nogle andre typehuse i hvert fald, har en større, hvad kan man sige, ikon, mere i øjnefaldende arkitektur, og så samtidig at skabe et hus, som er meget funktionelt. Og geometrien gør den her meget enkle geometri, den har den fordel som typehus, at byggeelementerne bliver gentaget hele vejen rundt i huset. Det vil sige, at det er meget velegnet til præfabrikation. Og husets geometri er også meget velegnet som typehus, fordi det er retningsløst i modsætning til det andet hus der. Så det er nemt at placere på en hvilken som helst byggegrund. Jamen, det er nogle fantastiske projekter. Tak. Nu nævnte jeg altså wallpaper før, som jo du var nævnt i, og der var foto af dig. Mm. Men så lagde jeg mærke til, at der også var et foto af dig i det her blad. Ja. Se og hør. Og de har det, der hedder modepolitiet. Ja. Som jo, hvor de fotograferer folk til premiere. Ja. Og her kan man se
at du er fotograferet sammen med din kæreste. Thomas Troelsen, ja. Musikeren og produceren Thomas Troelsen. Ja. Og de kalder jeg så den gode smags power couple. Ja, altså det er faktisk ikke Se og Hør, der har opfundet den titel. Det er en journalist fra Berlingske Tidende faktisk. Hvor der også var et portræt af dig, hvor de også... Men de har så, hvad kan man sige, adopteret det her udtryk? Det har de. Og bruger det i en lidt anden sammenhæng, kan man sige. Jamen, ja. Opfatter du det som et kompliment, eller som noget negativt? Nej, det er da et kompliment. Det er da helt klart et kompliment. Også ja. I Se og Hør. Ja. I den sammenhæng der. Men hvis man så går ned langs dine ben, så kan man sige, så har de mærket noget op. Ja. En fodfejl. Og det er noget med, at din fod er faldet ned? Det er noget, det er Mads Christensen, der laver modepolitiet der. Han er skarp, kan man sige. Han ser alle detaljer. Ja. Og han har så lagt mærke til, at min fod må være sunket et par centimeter ned i den sko i løbet af aftenen. Og det kan man sige, det er jo meget uheldigt, kan man sige. Og så har han sådan en meget sjov bemærkning. Hvordan kan det ske? Jamen, det sker jo selv for den bedste jo. Altså, det gør det jo. Og så har han sådan en lille sjov kommentar omkring, han ved, jeg er arkitekt, så han kalder området der, nede ved hælen, bagest i skoen, for uudnyttede kvadratmeter. Og sådan en lille fifi, sådan ord. Reference til arkitekten og sådan noget. Areal. Ja. Og det, så siger han så, smadrer ærgerligt. Ja, det var lidt ærgerligt, ikke? Jo. Jeg tænkte på, fordi nu har vi jo talt om dig og arkitekturen, men på mandag udkommer Thomas Troelsens nye plade, med det, den gruppe, der hedder Private. Ja. Kunne vi bruge tiden her også til at lave et portræt af Thomas Troelsen, som du hjælper os med? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at sætte noget af musikken på. Det er så fra den nye plade. Og vinylen endda, ja. Og der er allerede et nummer, som er blevet sådan et radiohit. Det er titelnummeret. Ja, det er det blevet i høj grad, ja. Som hedder... Det hedder My Secret Lover. Hvis vi så lige prøver at kigge en gang over på det lille podie, så kan vi få ham frem. Der er han. Ja. Thomas Troelsen. Fantastisk. Fantastisk. Jamen, altså, det er jo et fantastisk syn. Sådan der ser Thomas. Sådan ser han ud mandag, søndag morgen og aften. Det er det syn, der møder mig. Og det er jo fantastisk. Hvem er han? Jamen, altså, han er jo... hvis man sådan skal tale ud fra, hvad Thomas også er på, så det beskriver faktisk Thomas meget godt. Han er enormt stilsikker. Og det ser man jo tydeligt i jakkesættet der, ikke? Ja. Men jakkesættet, det rummer faktisk også den side af Thomas, at han er lidt doven. Så det er faktisk derfor, han har valgt det, fordi det er meget nemt. Han er meget lille. Ja. Hvor lille er han? Han er lige så lille som mig. Faktisk lidt mindre. Hvor høj er du? Altså, han er højere end mig, men sådan drøjtemæssigt, der er han faktisk lidt mindre. Men så det jakkesæt, han har på, det er jo ikke, det må være meget, meget lille størrelse. Ja. Altså, jeg kan passe det. Det er meget smart, for jeg er meget glad for det, fordi det er et meget fint skræddersuit. Fordi Thomas kan faktisk ikke, købe tøj i almindelige herreforretninger. Så han får skræddersuet sit tøj, det er jo selvfølgelig meget, meget lækker ting. Hvordan reagerer folk på ham, altså når de ser ham i... med den stil, han har, og... Jeg ved, at der er utrolig mange, der beundrer ham, ikke? Og det er sjovt. Der har, lige præcis nu spiller vi også nummeret her, ikke? Og der er blevet lavet en musikvideo til. Og den kan man se på internettet. Og den kan man så også kommentere på internettet. Og der er utrolig mange, der tror, at Thomas han er bøsse, faktisk. Okay. Ja. Så de tænker bøsse? Der er mange, der forbinder, tror jeg, det er... Det er jo en af tingene, ikke? For eksempel at være velklædt. Ja. På den der måde, ikke? Med at så... Det kan man ikke, hvis man er en rigtig mand. Er det sådan noget... hvad hvis han går hen ad gaden? Altså, er det også sådan, at folk råber... Nej, men det er faktisk meget sjovt, du siger det, fordi der er mange gange, hvor folk tror, at vi er to kvinder, der kan gå sammen. Okay.
Og jeg ved ikke, om det er også noget med påklædningen gør, at Thomas ikke er så stor. Han er meget lille. Men jeg vil sige, at jeg kender ikke nogen, der er så lidt forfængelig, som Thomas er. Lidt forfængelig? Lidt forfængelig. Hvordan det? Jamen altså, for eksempel det der med, at det skal være praktisk, og man lige skal kunne hoppe i sådan et jakkesæt der. Ja. 5 minutter om morgenen, så er Thomas klar. Vi skal se et andet sæt tøj, så han skal lige ud og klæde om. Ja. Bag forhænget her. Men altså det her med, han kommer fra en lille jysk by. Mm. Odense. Odense? Ja. Hvor ligger det? Det ligger i Nordjylland. Nordjylland. Ja. Ved Skive. Uden for Skive. Jeg ved ikke, hvor langt fra Skive, men ved Skive et sted. Men allerede, da han boede i den by, var han anderledes. Ja. Også i sit tøj. Ja, det har jeg hørt. Altså Thomas har selvfølgelig fortalt historier. Og fortalt historier om, hvordan man kunne godt få nogle bank, når man viste sig som Thomas på den lokale. Ja. Og han har også fortalt historier om, hvordan hans søster måske nogle gange var lidt ked af, hvad Thomas valgte at tage på. Okay, simpelthen pinlig over det tøj, ja. Han gik i. Hun sagde det. Jeg tror ikke, hun sagde det direkte til Thomas, men jeg tror, hun har sagt det til Thomas' forældre. Ja. Og bede dem om at få ham til at tage noget almindeligt tøj på. Ja. Det næste nummer, vi skal høre, det har vi ikke på vinyl, fordi det er aldrig udgivet på vinyl. Men det er et af mine yndlingsnumre, som han har, okay. Han har skrevet enormt mange numre, både til junior senior og til... Han har produceret TV2 og hvad hedder det... også lavet musik til blandt andet Drengene fra Angora, som sender her senere. Ja. Men det nummer, som vi skal høre nu, det er et af mine altså personlige favoritter. Mm. Og selvom det er på en konkurrerende tv-kanal, at serien blev sendt, så elskede jeg, når det nummer tonede frem på skærmen. Det er titelnummeret fra Langt fra Las Vegas, som hedder So Far. Lad os lige prøve at høre det en gang, så får vi det sat på ude i teknikken. Og så skal vi se et nyt sæt. Hvad er det? Altså man kan sige, det er et ret interessant dilemma, som vi bevæger os over i nu, synes jeg. Fordi altså på den ene side, det hvide jakkesæt, det er sådan noget, vi alle sammen kender og holder af. Men nu, altså der er den virkelig drejet over i noget, der er mere kontroversielt, ikke? Det er sådan nærmest lidt fetish-agtigt, det der suit. Hvad synes du om det sæt der? Altså jeg vil sige, jeg tror faktisk lige præcis, hvad angår det der sæt, det er nok den eneste gang, hvor jeg ligesom har sat foden ned og sagt, det tager du simpelthen ikke på. Det tager party. Et hvad for et white party. Det er sådan det nye hotte, tror jeg. Okay, hvor man skulle have hvidt tøj på? Alle skal være hvidt. Det er det nyeste okay. Overhovedet. Det er rigtig, rigtig trendy for tiden. Kan du lige lukke laksættet op, så vi kan få dit mikrofon frem? Ja, du er lidt svag. Det sådan, Thomas sagde, var, at... I skulle til en fest. Vi skulle til en fest, hvor man skulle have hvidt tøj på. Og da Thomas mente... Thomas har så meget tøj, men Thomas mente, det var det eneste, han havde, der var hvidt. Og men så satte jeg en tråd. Nej, altså jeg kan godt forstå det, men jeg tænkte sådan helt aften med sådan en plastikmand, hvor man ikke kunne få lov til at røre ved ham. Det er lidt på samme ham, måde, som når Eva hun tager rød læbestift på, så får jeg heller ikke rigtig chancen for at kysse hende. Nej. Jeg kunne slet ikke røre ved ham en hel aften, hun har forbud mod at tage læbestift på, og jeg har forbud mod sættet, så det er sådan en fair trade. Men du kan godt lide at have det sæt på. Jeg synes, det er mega fedt. Altså, hvad er det, du kan prøve? Det mærkes ikke så rart her, men det er faktisk rent faktisk foret indvendigt og sådan noget. Med silk. Så der, ja, så der men er, hvad hedder det? Thomas siger det helt specielt, men altså der... Ja. Så der er sådan, man ånder i det, og det er rart at have på. Det ser ret ubehageligt ud, men det er faktisk rigtig dejligt at have på. Du skal skifte til et nyt sæt. Ja. Og før du også får lidt længere tid til det, så skal vi lige se et indslag. Fordi vi har her på programmet en reporter, som er sådan lidt en frafalden journalist fra TV2-nyhederne. Mm. Og han har lavet en reportage fra Jylland, hvor du også kommer fra. Ja. Og jeg synes, vi lige skal se, hvad Torben Hansen egentlig fik med hjem fra Jylland, hvor I kommer fra. Her der står vi så i centrum af Randers, og der ligger faktisk noget, der hedder et wellnesscenter. Og det er noget, der er blevet rigtig moderne herinde for de sidste par år. Det skyller ind over landet.
Og det har jeg nok noget at gøre med, at der er mange mennesker, der er meget stresset. Det er en meget hård hverdag, vi har, for vi skal tjene så mange penge. Og så er der så en mulighed for, at vi kan gå ind og bruge nogle af dem igen inde på det her wellnesscenter, for at vi ligesom kan blive friske lidt op. Men ved du hvad, det er sgu så godt, for jeg står lige midt i en tv-optagelse i Randers. Det at være i medieverdenen, det er uhyggeligt spændende, men det kan fandme også godt være en bit stressende en gang imellem. Så nu skal vi ind og se, om vi kan gøre noget ved det. MySpace Wellness Club her det så. Og det er faktisk skismart, det her skilt, for det står MySpace. Jeg ved, der er sikkert nok nogen, der har hørt om alle de der steder, hvor musik og alle mulige mennesker, der drømmer om at blive berømt på at spille musik, eller lave film eller kunst eller sådan. Det her MySpace med C. Her er det bare med Z. Goddag, jeg kom indenfor. Goddag. Goddag. Torben Hansen. Det må jeg sgu nok sige. Så er du ankommet til MySpace Wellness Club. Til at prøve. Nu sætter jeg den i gang, og så vil du kunne mærke lige om et øjeblik, hvordan den sprøjter vand ud på dine ben, og begynder at massere dig op langs din krop. Så vender den så om op ved nakken. Det larmer af helvede til. Ja, men nu skal du også have lidt musik i ørerne, og den musik, du får i ørerne, den gør, at du alt larmen er lukket ude fra dine ører. Kadet får fire nye dæk, hvor Loner og Leila de fik lav og betalt for at få slip i at rev kanal. Når den kommer omkring der med ballerne op i linden der, tager den rigtig godt fat. Ser det ikke godt ud? På jeres hjemmeside, der står der, at det eneste, man skal have med, det er ens eget gode humør. Det er noget af det sværeste, man lige siger, hold kæft, hvor jeg er stresset, nu tager jeg skulle lige det gode humør på, så tager jeg op og lige får en behandling. Men når man går ind ad døren her, så begynder det sådan ligesom stressen, den begynder at få damp bare en lille smule. Og så kan vi se, hvordan folk de smiler, lige så snart de kommer ind ad døren. Så det er det, vi mener med det gode humør. Vær indstillet på i hvert fald, at man skal komme med et godt humør, hvis man kan. Hvis man ikke kan, jamen så må vi hjælpe til. Er der et sted, hvor man må ryge en smøg? Det hjælper sgu med en lille liv. Så ligger man ind i den der vasktunnel der, så tænker man, ja, yeah, har sgu egentlig meget godt bagefter. Så kommer man over i den her maskine, og så tænker man, jamen det er da også dejligt nok. Det er næsten ligesom at holde ferie eller sådan noget, hvor man siger, man har rigtig, rigtig, rigtig meget tid til ikke at lave en ski, og det er jo meget dejligt. Så jeg ved ikke rigtig, hvad man skal sige. Hvad er det kritiske ved det, hvis man har tid, hvis man har pengene? Så fyr dem dog bare af på at ligge i noget boblevand. Det sker der sgu noget ved. Der er kraftigt med så mange mennesker, der bliver nødt til at gøre noget, bare fordi de skal tjene nogle penge. Sådan er det moderne tider. Vi bliver nødt til at sige ja til noget, vi ikke rigtig giver. Så bliver vi stresset, og så ryger det gode humør. Og så må vi hen og have et af de dyre bage. Ja, så vidt Torben Hansen fra Jylland. Vi skal høre et nummer mere fra Private-albummet. Det er det, der hedder Crucify My Heart. Det er rigtig godt nummer. Ja. Det er faktisk mit yndlingsnummer. Og så skal vi se et meget markant sæt tøj. Hvad har vi her? Det er jo igen jakkesættet, ikke? Som Thomas finder på at variere ud i det uendelige. Ja. Hvad er historien om det sæt her? Altså, jeg oplevede det første gang kort tid efter, at Thomas og jeg havde lært hinanden at kende. Og Thomas, han er virkelig en gentleman, så han tilbyder at komme og hente mig på arbejde. Jeg havde ikke egen tegnestue på det tidspunkt, så jeg var ansat på en stor tegnestue, hvor der masser af mennesker ja. Og sommer og åbne vinduer, og man hører bare den der larmende bil ned ad gaden, ikke? Og folk kigger lidt ud af vinduet. Og så kommer Thomas så ind på tegnestuen, allerførste gang, ny kæreste, ikke? Klædt i det der sæt. Og med lidt vind i håret. Og 50 arkitekter vinder sig om og kigger på ham. Og det vil sige, altså det der er fantastisk, ikke? Det er, udover Thomas, han kan bære sådan nogle farver der. Så bærer han også den opmærksomhed, der følger med den farve der. Rigtig, rigtig flot. Lige netop det her suit længere. Nu stopper jeg lige musikken. Fordi det er jo derfor,
jeg godt ligesom vil markere det her i aften, ikke? Jeg mener, i virkeligheden har vi jo for få mennesker i Danmark, som gør det, som Thomas Troelsen gør. Absolut. Altså, vi har haft Simon Spies, Dan Turell, der havde sorte negle, og amerikanerne havde Liberace. Men altså, det der, jamen, det er jo virkelig, altså, det vil jeg bare sige, altså, det er fantastisk. For mig er der ikke den store videnskab at trække i det. Altså, i den første fascination, så er det helt klart farven, fordi at, du ved, den er vild, ikke? Ja. Men på den anden side, så er det stadigvæk et suit, og det er lavet til mænd, og hvad skal man sige, det er sådan... Men er det, når man kommer fra en lille by i provinsen, er det der, man får, hvad skal man sige, modet og kæmper sig frem til også i en stor by at kunne være anderledes? Altså, jeg flyttede til København i sin tid, da jeg var 18, fordi jeg netop synes det var så fedt, når jeg var i København, at jeg ikke fik den opmærksomhed, som jeg fik derhjemme. Jeg havde bare lyst til at klæde mig pænt på. Og det var ligesom, det ikke var det store issue herovre, at gøre noget ud af sig selv. Og så nu bor jeg i København, og jeg elsker det. Det er fantastisk. Her til sidst skal vi finde ud af, hvem der er morderen i den her tv-serie. Er det noget, I følger med i overhovedet? Ja. Gør du det? Ja. Okay. Vi har ikke noget kvalificeret. Jeg har glippet på afsnit en gang imellem, men ja, jeg er fuldt med. Hvem? Så jeg er meget spændt. Vi er spændt. Hvem tror I, det kan være? Jeg tror helt klart, det jeg er... Jeg tror, det er hendes sekretær. Jeg tror også, det er politikernes... Sekretær. Altså hendes spindoktoren? Ja, spindoktoren. Ja, ja. Oh, undskyld. Ja. Rige hedder hun. Rige. Ja, jeg tror lidt... Er kan det ikke godt være hende? Vi får svar nu. Vi sund et eller andet. Hej Marianne. Hej Marianne, det er Michael Bertelsen fra NELF Team. Hej. Jeg skal høre dig. Kan vi gøre det sådan, at vi ikke siger farvel i den her telefonsamtale, men at jeg simpelthen spørger dig, hvem morderen er, og så holder du en lille pause, og så siger du navnet. Og når du har sagt navnet, så slutter vi det her program. Fordi så er der ligesom ikke mere at sige, så er det ude i det åbne. Må jeg give en lille forklaring på den, jeg giver? Ja. Som bud? Ja. Når det er, og så ligger jeg ud på bag efter. Det er bare inden du siger navnet, så kan man jo godt give en lille forklaring. Inden jeg siger navnet? Okay, ja. Fint nok. Det skal jeg starte på nu? Ja. Ja, okay. Jeg har en fornemmelse om en bestemt person, som hele tiden, når jeg hver gang kigger ned på mine papirer, at han har en eller anden tilknytning til det, og hvis han ikke har det, så er det i virkeligheden ham. Det er ligesom om, at jeg fornemmer, at han ved noget sådan om det, får man at vide senere hen. Men nu ser jeg Troels Hartmann. Troels Hartmann. Marianne, tak for det bud. Godnat og sov godt.